I dette øjeblik er Susie og Leo og Oliver Bjerrehus på vej i hver deres lastbil. De to hold ved endnu ikke, hvem de skal dyste mod de næste 4 dage. Susie og Leo. Hej så. Hej. Hej. Hej Susie. Når det går op for mig, at det er Susie og Leo, så flipper jeg fuldstændig ud. Altså, fordi de er jo bare for seje. Hold op en overraskelse. Ja. Ej, hvor vildt. Så ved vi, hvem det er. Du får ikke mors bil. Nej, fordi du har din egen med, ja. Jeg er nødt til at indrømme, at vi har jo ingen fjernsyn. Vi læser ikke aviser, vi læser faktisk ikke ugeblad. Så jeg tænkte rent faktisk, hvad fanden er det? Jeg har taget en ven med. Ja. Kan jeg komme ud og sige pænt goddag? Det er jo 2 legender. Ja, hej. Jeg har jo væbnet mig med en blikkenslag, ikke? Næværende sneker, maler, tømmer. Tak. Er du lige så færd med en hammer som med en guitar? Får du se? Jeg tror ikke, at Susie og Leo er quitters på nogen måde. Det har de jo ligesom vist os igennem de sidste 43 år, hvor de har været på tur.